synes, mit billede er lidt tippet. Prøv lige at rette det. Sådan, det var bedre. I dag arbejder jeg videre med albummet. Vi nåede jo et pænt stykke sidst, og det skulle vi gerne fortsætte med. Jeg har fået sat billeder i de her rammer, som I vil kunne se. Det er lidt fra Sandskulptursfestivalen i Søndervig i 2001. Så forsiden og bagsiden her er ved at være færdig. Så har jeg også arbejdet lidt videre med de her sider, som vi lavede sidst. Det her, det var side 1. Hvis jeg lige åbner den, så har jeg lavet et stykke karton, hvor at jeg har sat et kamera på, så jeg ligesom kan vise, at her sætter man billeder. Herover er der et sted, hvor man kan skrive, men man kan også sætte billeder. Og her har jeg lavet lige sådan med sådan nogle fotomotter, hvor jeg har stemplet, for man kan se billeder. Hej Jane, og velkommen til. Jeg løber lige mine sider igennem, så det er status fra her forleden dag, inden jeg går videre. Så må vi se, hvor mange der kommer på. Denne her side, der har jeg sat nogle af de her, polaroidrammer fra gavlhuset. Både her og her. Og så har jeg simpelthen igen sat en stor måtte på, man kan skrive på, og så kan man sætte billeder her. Eller man kan gøre det omvendt. Jeg kan jo altid putte noget mere hvidt karton på dem, hvis jeg ønsker det. Og den her er, som den var sidst. Herover har jeg valgt at sætte et stykke landkort på, sætte et lille kamera i. Og det er faktisk det samme kamera, som jeg har brugt her. Jeg har bare klippet, blitzen af, fordi så kunne den være der. Og så har jeg lige taget en hvid tus og lige lavet sådan en syg ranke, fordi jeg synes, det var pænt. Her er der også gjort plads til at sætte billede. Det er der også her. Her er der to polaroidrammer. Jeg har limet dem helt på, fordi jeg bruger simpelthen rammen igen, når jeg skal have billedet i. Og så skærer jeg billedet, og det, der ryger ud i midten, det putter jeg simpelthen i de her. Og lige sådan som tidligere har jeg gjort plads til, at jeg kan sætte nogle billeder i der. Og her. Her har jeg valgt, at det alt sammen er til at sætte billeder i. Og så har jeg lavet sådan nogle små kameraer i forskellige størrelser, som så eventuelt kan blive sat på sammen med et billede med lidt tekst på. Så det var simpelthen de tre sider, som vi fik lavet sidst. Ja, jeg synes faktisk, det blev ret godt. Så skal der selvfølgelig sættes billeder i og pyntes noget mere undervejs, men det kommer først, når jeg sætter billeder i. Og lige nu har jeg kun fået klargjort de her små billeder til forsiden. Så det bliver på et tidspunkt. Så vi skal faktisk have lavet den her side, der hedder side 4 og 5 og måske side 6. Og så slutter vi af på tirsdag med det her. Hvis tiden sådan løber lidt fra mig i dag, så kan det godt være, at jeg siger, at de sidste to laver vi på tirsdag, så tirsdag ikke bliver sådan en meget kort dag. Jeg tænker måske, at vi kan tage to her i dag, og så to igen på tirsdag. Men det første, jeg lige vil, det er, at det vi skal lave i dag, der skal vi arbejde lidt med et andet værktøj. Og det er et værktøj, der laver huller. Og der kan man jo have mange forskellige. Jeg har denne her. Jeg kan aldrig huske, hvad den hedder. Den er bare fra et firma, der hedder We Are Memory Keepers. Og den kan lave huller her og her. Og så herinde i midten, der kan den sætte eyelets eller nitter i. Og det er sådan lidt forskelligt, hvad man kalder dem, men eyelets og nitter, det er sådan nogle her. Og det er simpelthen nogen, man trykker igennem et hul, man har lavet. Altså lidt ligesom man sætter i et bælte. Dem kan man bruge. Hvis man nu ikke lige har sådan noget og sådan et værktøj, så kan man jo
lave huller med en almindelig hultang. Det kunne være sådan en lille en, jeg har her. Den laver et hul. Den her er ikke super god, og jeg ved ikke helt, hvor jeg har den fra. Men man kan få forskellige hultange. Man kan også have en buksehultang, som man vælger at bruge til det. Eller så kan man have et værktøj, for eksempel noget eller det her. Den kan lave huller her, og jeg kan skifte delene til hullet. Og så sætter man den der, hvor man vil have hullet, sørger for at have noget nedunder. Og så slår man simpelthen med en hammer op i toppen, og så har den sådan en stempeleffekt. Og på den måde laver den hul. Man kan også få nogle med fjeder i, hvor man holder den på, og så hiver man ud i den og slipper den her dut. Så laver den sådan et bank ned, og så laver man hul i. Så de muligheder er der. Hvis man nu ikke har eyelids, hvis man ikke har sådan nogen her, så skal man ikke gå i panik, og man heller ikke har det her værktøj. Fordi næsten os alle sammen, vi har et eller andet dej. Og til mange af de her dej, der fås de her hulforstærker. Og jeg fandt lige en dej lige før, det var den her. For eksempel sådan en som Simple and Basic, den har hulforstærker her. Og hulforstærker kan man sagtens bruge rundt om sådan et hul, man har lavet med et eller andet form for hulværktøj. Og så på den måde lave det, som vi skal lave på den første side. Jeg er lidt i tvivl, om jeg bruger nitter, eller jeg faktisk bruger det her, som jeg siger, man kan. Og det kan godt være, at jeg hopper over i den. Det er ikke helt besluttet endnu. Så jeg lader lige det her være sådan inden for rækkevidde. Men det første, jeg skal, det er simpelthen, at jeg skal have lavet siderne, der skal i mit album. Og den her, den kommer til at bestå af tre dele. En flappe op, og to, der flapper til siden, som skal sættes sammen ved hjælp af et stykke bånd. Så derfor så skal I også finde et bånd. Og her har jeg bare taget en rest sort bånd, som jeg deler på midten, og så bruger jeg det på hver side af min flap. Men det skal jeg nok vise, hvordan vi gør, når vi når til det. Først så skærer jeg lige delene til den her side. Og ligesom de andre gange, så kommer det jo an på, hvad det er for et album, I har. Skal jeg lige udenom alle ledningerne her. Hvordan I gerne vil have, det skal være. Jeg har en plan om, at den skal ikke fylde topklappen. Den skal ikke fylde hele min side, så jeg måler mig til at sige, at den skal være 5 tommer i bredden. Så kunne jeg godt tænke mig, at den gik sådan et pænt stykke herned på siden. Så jeg tror egentlig, at jeg siger, at den må godt være 6. Så den skal være 5 gange 6, og så skal jeg have noget at sætte fast med. Så den skal faktisk være 6,5, for jeg sætter altid fast med en halv, gange 5. Så det starter jeg lige med at tage et stykke karton. Skal vi finde et stykke her. Og siger, at den skulle være 5 gange 6,5. Sådan. Den har jeg så lavet nu. Og så skal jeg lige have lavet min falselinje, så jeg tager et lille falsebræt. Og hej til Kate, og hej til Tina, og hej til Mona, og velkommen til. Tak fordi I havde tid og lyst til at kigge med. Så nu laver jeg simpelthen den her topflap, og det er jo ret simpelt at lave sådan en. Og ligesom jeg viste før, så finder man ud af, hvor bred og høj vil man gerne have, den skal være. Det er bare lidt vigtigt, at den ikke går helt ud til kanten, fordi vi skulle også have sideflapperne. Og så får man ikke skal slås med noget. Så kunne jeg faktisk godt tænke mig, at den runder hjørnerne. Og der findes jo også alle mulige forskellige værktøjer til at runde hjørner. Og jeg tror lige, at jeg bruger den her, jeg har. Men I bruger jo bare, hvad I har, og har I ikke noget, så lad være. Eller tag en tag. Det kunne man også. Jeg tror ikke lige, jeg har nogen tag. Jo, lige 2 sekunder. Jeg finder lige en æske her. Sådan. Jeg har sådan en æske, hvor der er tag i. Og der kunne jeg jo tage en hvilken som helst tag, jeg har i forvejen. Og holde op her. Og så får jeg en vinkel. Og så tager jeg den samme side og holder op her. Og så får jeg en vinkel. Og så får jeg noget, der er ens. Så det kunne være en måde, at jeg ligesom fik lavet en afslutning på, hvis man ikke har noget, der kan runde. Og jeg skal lige reparere lidt her, for jeg tror faktisk, min, der runder, er ved at være lidt slidt, så den laver lidt skævt en gang imellem.
Det første, vi skal have, det er, at vi sætter den her på. Jeg har lige falset den og klippet den skråt herop. Og så sætter vi lige den ind i albummet her. Og den skulle som sagt sidde oppe i toppen. Og så kan man jo måle og alt muligt andet smart, hvis man gerne vil have, at den skal sidde præcis i midten. Min, den skal sidde i præcis Susanne afstand, og det vil sige, at jeg schusser mig frem. Gider ikke at gøre det så besværligt, medmindre jeg skal opnå et eller andet meget, meget bestemt look, hvor det er vigtigt, at det sidder 100% på en bestemt måde. Så har jeg simpelthen fået sat en topflap på, så skal jeg have de her to sider. Og hvis man har set de andre film, så er det jo, at man beslutter, hvor langt nede skal den sidde, og jeg sætter den sådan cirka herned, og så kender jeg mit mål. Det deler jeg i to. Når jeg har delt det i to, så ved jeg også, at jeg skal plusse en halv på hver side, for at kunne få lavet flapperne. Og da jeg kender mit mål i forvejen, så behøver jeg ikke at måle så meget. Jeg tager bare et stykke papir, og så skærer jeg simpelthen den størrelse, jeg gerne vil have. Og jeg skal lige tjekke her, jeg ikke gør noget dumt. Sådan. Det var en, og jeg skal lige have en mere. Bum, den var der. Sådan. De her to flapper, dem skal jeg også lige have falset, så jeg tager igen mit falsebræt. Den her gang, så skal de jo sidde ude i siden, det vil sige, at jeg skal bruge højden. Og igen, det er en halv tomme inde. Og nu har der været lidt snak, hvis man har fulgt lidt med i min tråde, om det her med, at jeg laver det i inch, og det er måske lidt for nogen sådan, åh nej. Man kan jo lave alt det her i centimeter, så måler man sig bare frem til det i centimeter. Jeg vælger bare at gøre det i tommer, fordi det er det, mit værktøj ligesom passer bedst til. Og ellers så skal jeg markere hele tiden og sige, her har jeg den centimeter, jeg skal have. Og så sætter jeg et mærke, og så går jeg over i mit falsebræt og skal ramme det punkt. Fordi mine falsebrætter, de er ikke i centimeter. Jeg har en skæremaskine, der både kan false og skære, og den er i centimeter. Nu har jeg to sider her, og dem vil jeg egentlig også gerne runde mine hjørner på. Og så skal jeg have lavet huller i dem, og derfor sætter jeg dem altså ikke ind endnu. Så jeg runder lige de her hjørner. Så skal jeg faktisk have lavet hul i de her, og jeg vil gerne have, at hullene bliver over for hinanden. Og den måde, man typisk vil gøre det på, det er, at man sætter dem sammen, holder dem sammen det samme sted, og laver huller igennem begge dele. Men jeg skal også have noget mønsterkarton på. Og min hulmaskine kan sagtens køre igennem flere lag. Så derfor vælger jeg lige at putte mønsterkarton på de her to dele, inden jeg laver hul i dem. Så det er lige det første, jeg gør. Og det har jeg gjort klar lige her. Så jeg skal simpelthen bare have målt op, hvad det er for en bredde. Så kan jeg bedre se, hvor den er bukket der. Og jeg tænker, at den næste skal have ret meget det samme mål. Så de her to skulle gerne nu passe. Det gør de også. Så skal jeg runde hjørner, og det er jo lidt vigtigt, at jeg husker, at jeg runder de rigtige. Så den nemmeste måde for mig er altid at lægge det op, hvor det skal være. Og så bruge min hjørnerunder en ad gangen. Og lige sådan her, så jeg er sikker på, at jeg runder de rigtige hjørner. Så mangler vi jo lige det der step, der hedder, at jeg laver krølleriller i. Og det gør jeg altså også denne her gang, så jeg bliver lige nødt til at bukke det her godt. Så simpelthen lave min rodebunke her. Og pakke lige så forsigtigt ud. Og så sværter jeg den, så jeg får de der riller til at træde lidt mere sammen. Og det behøver I jo ikke at gøre det her.
Det har jeg bare gjort mere eller mindre hele vejen i albummet, så derfor tænker jeg, at jeg bliver nødt til at gøre det, indtil jeg er helt færdig. Så vi giver lige en ekstra gang hurtig sværte her, for at få nogle af de der riller til at træde op. Og den hører til der, så gør vi det samme med den næste. Krøller, krøller, krøller. Og rette ud igen. Og hvis jeg ikke er tilfreds med mængden af krøller, så kan jeg jo gøre det en gang til. Det er der ingen problemer i. Og det er ikke altid, at det her det træder lige godt frem. Men jeg har valgt at sige, at det er acceptabelt, at det bliver, som det bliver. For ellers så skal jeg sidde rigtig mange gange og krølle det her, og så er der fare for, at jeg får det ødelagt. Og ellers så kan jeg altid give det lidt ekstra farve bagefter. Sådan. Så kan jeg godt sætte de her to på hver sin side. Og der er det jo lidt vigtigt, at jeg får glattet det godt ud, da jeg nu har krøllet det. Og det gør jeg simpelthen ved min bone folder. Og bruger den til at glatte ud med. Jeg putter lige godt med lim rundt her i kanten. Og så har jeg fundet ud af, at det faktisk er bedre at putte lim herind, end at blive ved med at stå og fumle med den her, jeg har i hånden. Så nu sætter jeg denne her på. Det kan også godt være tidsmæssigt, at vi kan nå alle siderne. Det må vi lige se, hvordan det går. Jeg glatter den her godt ud. Og får jeg lidt ekstra lim, så må jeg lige fjerne det. Og det gør jeg bare med min negl her. Sådan. Og den anden her. På med den. Nå, hold da. Når man har vinduet åbent, så hører man nogle gange et herligt sprog. Jeg tror lige, der var en striv unge, der gik forbi, der var lidt utilfreds med tilværelsen. Det var ikke så pænt dansk, det der kom ud af munden på dem. Sådan her. Og på med den. Og få lige sat den på og glatter den godt ud. Papiret skal helst ikke være rynken. Det er jo det er rillerne, der skulle være lavet, så vi ligesom fik noget farve på. Og det bliver lidt mere gammelt at se på. Nu har jeg de to flapper, og jeg vil gerne have huller igennem flapperne, og jeg vil gerne have, at de er over for hinanden. Og derfor så tager jeg simpelthen de her to sider, ligger sammen. Så kan jeg jo måle mig frem til, hvad der er min midte, sådan cirka. Den her, den er 6,5. Så det er noget med 3 fjerdedele, sådan cirka, der burde være midten. Så jeg, nej, det passer ikke. 6,5, 3, 1 fjerdedel. Så det er sådan cirka der, min midte er. Så gør jeg det lidt inden. Jeg gør det måske 3/4 tomme inden, eller en tomme inden. Men det er helt op til jer. Og hvis I lige vil se, hvad jeg gør først, inden I måske selv gør noget, så laver jeg lige det, jeg gerne vil. Man vælger så simpelthen det hul, man nu vil lave det med. Og så klipper jeg simpelthen bare igennem begge dele her. Og så kan der jo så være en, der siger, skal du ikke også have mønsterkarton på bagsiden? Jo, det skal jeg. Men der vil jeg gerne skjule min lukning. Skal jeg lige huske, hvilken vej de skulle være. Nu går det galt for mig her. Sådan og sådan. Så nu har jeg simpelthen lavet det her. Og det skal egentlig sættes ind i mit album. Så skal jeg nu tage stilling til, om jeg vil bruge eyelets. Det er de her i metallen, og nogle gange driller de mig, skal jeg hilse at sige. Det er ikke alle, der er lige gode. Og det er det her, hvor man tager sådan en metaldims og putter igennem her. Og så får den trykket flad. Eller også, så var der muligheden, hvor vi simpelthen tager sådan nogle hulforstærkere. Jeg tror, det her det er de eneste, jeg har, der er lavet sort. Og måske sætter et par stykker sammen og får sat på her.
Det kunne også være en måde at gøre det på, i stedet for altid at bruge det her, eller ikke altid, men man bruger ofte det her metal. Og det tror jeg faktisk, jeg vil gøre til ære for jer, der ikke har sådan et stykke værktøj, fordi man behøver altså ikke at have alle de her ting. Så jeg tror bare, jeg rykker det her væk. Og så tror jeg, vi laver den her med de her hulforstærkere. Så det jeg gør, det er, at jeg har taget fire frem, og jeg limer dem først lige sammen. Nu har jeg valgt sådan en meget neutral. Jeg har flere forskellige hultyper. Så det her, det er en meget neutral en, jeg har sat sammen. Der er ikke nogen syning eller noget på den. Så det gør jeg lige. Får sat to sammen og limer den ned til mit hul. Sådan. På den måde har jeg faktisk forstærket det her. Lidt ligesom man gør, hvis man er på kontor, så kan man få sådan nogle klisterhulforstærker, når nogle sider er gået i stykker. Det er faktisk det samme, vi gør her jo. Og den sætter jeg på herover. Sådan. Det næste, man så skal, det er, så skal man have fat i sin snor. Og det, som jeg gør, det er, at putter den ind igennem her. Og har den herinde på bagsiden. Så kan man bruge lidt forskelligt til at hjælpe sig selv. Jeg har sådan noget meget tyndt dobbeltklæbende tape. Og det laver jeg lige sådan en hold på snoren ting. Og vi skal nok sætte den rigtig godt fast. Fordi det er sådan en, der kommer til at være træk i, så vi laver lige noget ekstra og noget forstærkning og sådan lidt i forhold til det, vi sætter her. Og hej til Annette. Og hvis der er andre, der kigger med, jeg ikke har fået hilst på, så velkommen til. Det næste, jeg gør, det er, at jeg tager nogle små stykker karton. Eller små og små behøver de ikke være. Jeg tror faktisk, jeg laver nogle lidt større stykker. Og det er simpelthen noget, der skal hjælpe mig i min forstærkning. Jeg tager lige det her afdækning af, jeg har på min tape. Jeg kunne også skære et meget større stykke at sætte på, men det vælger jeg ikke at gøre. Jeg putter lige godt med lim her. Og måske også lidt ind under snoren. Sådan. Og så tager jeg simpelthen det her ekstra stykke, jeg nu har lavet. Det er måske lige stort nok. Vi laver det sådan her. Og det limer jeg simpelthen fast, og det er også fordi det, jeg nu putter på af mønsterpapir, i mit tilfælde, det er meget, meget tyndt. Og jeg skal jo lige huske, at jeg skal have rigtig godt med lim på her. Det er vigtigt, at vi får det her til at sidde godt fast. Og det gør jeg simpelthen over det hele. Sådan. Og nu har jeg så fået min snoretræk til at sidde her, og jeg har dummet mig, fordi jeg har faktisk fået vendt den forkert. Skal vi se, om vi kan nå at åbne den? Wood. Snoren skal lige vendes en halv omgang, fordi det er jo det her med, at nogle sider er matte, og nogle sider er glatte. Eller hvad det hedder. Og den her var lige modsat, end det jeg havde gjort, så vi sætter det lige på igen. Så godt med lim på, og på med Calorius en gang til. Så skal det nok holde. Sådan. Det var fordi, jeg satte det i på hovedet. Jeg gør det samme med denne herover. Klipper lige et stykke, som jeg kan sætte på her. Og putter lige lidt lim ind under mit bånd. Sådan. Og godt med lim her. Over det hele, og på den her lille plade, vi sætter på lige om lidt. Og det gør jeg for at holde ekstra godt fast på min snor, men jeg gør det også fordi, at jeg jo putter atlaspapir på den her side. Og det er jo så det næste, man vil gøre, det vil være at simpelthen sætte sådan et stykke her ovenpå. Det venter jeg lidt med. Fordi jeg tænker, at vi laver siderne. Vi laver siderne først, og så kan vi se, hvor meget tid jeg har tilbage. Så det
de her nu skal, det er, vi åbner lige her, så vi har god arbejdsflade. Jeg skal simpelthen have limet de her flapper på. Og de har en størrelse af hele siden, så de skulle gerne passe, når jeg putter dem på her i top og i bunden. Og sørg lige for at ramme det rigtigt. Sådan der. Velkommen til, Susanne. Og vi får lige den til at blive der. Og det samme gør jeg med den anden. På med den. Og det, der jo så faktisk bare mangler på denne her side 4, det er faktisk bare, jeg skal lige tjekke her, at de kommer til at sidde rigtigt. Det er det her med, når jeg gør det på den her måde og sætter flapper på, så skal jeg lige sikre mig, at jeg ikke kommer for langt ned, så jeg får den rigtige afstand på mine to sider. Den er der. Sådan. Og nu glæder den ene. Nej, det ser fint ud. Normalt så ville man jo have kanten af lommen, eller hvad hedder det, af siden, og sætte den på. Og her, der er jeg lidt mere sådan på glat is, fordi min afstand hernede har jeg schusset mig til. Og der skal selvfølgelig pyntes indvendigt, men det venter jeg med. Det her, det er simpelthen side 4, og lukningen til side 4. Igen uden magneter. Det er simpelthen bare sådan et bindebånds-tingeling, vi laver her. Så den side var ret hurtig at lave. Så skal vi se, om det går lige så godt med de næste. Jeg fjerner lige lidt af alt det værktøj, jeg har herovre, som jeg ikke skal bruge. Og så kigger jeg lige på, at det næste, vi skal lave, det er en lukning, hvor vi også laver noget slide. Og vi laver et lidt sådan anderledes slide, end hvad man normalt tænker. Men det første, jeg skal, det er, jeg vil gerne have to flapper, der åbner. Og det vil sige, de flapper, jeg skal have, dem kan jeg vælge, om de går til midt, eller de går længere. Og jeg tænker faktisk, at mine godt må gå sådan mere eller mindre helt over til begge sider. Så det første, jeg skal, det er, at jeg jo selvfølgelig skal kende højden på min flap. Den kan man lave på hele siden, eller man kan lave den på noget mindre. Og jeg tænker, at her vil jeg egentlig gerne have, at den er på... Hvad skal den være? Den skal være... Skal jeg lige se her, hvor siden går til. Der. 5,5, det er for meget. 5. 4,5. 4. 4,5. Jeg laver dem på 4,5. Det vil sige, at jeg har besluttet, at bredden, eller hvad hedder det, højden på min flap, den skal være 4,5. Da den ikke skal sidde i toppen eller bunden i siden, så er det ikke her, jeg lægger noget ekstra til. Så nu er min afstand 4,5. Så måler jeg her, hvis jeg ikke kan huske, hvad min side var, og beslutter en længde. Min side, den er 5 3/4 den her vej, men jeg vil godt have lidt mindre, så den får lidt luft herinde. Så derfor siger jeg, at hvis jeg laver den til 5,5, så har jeg lidt luft. Samtidig med det, så skal jeg have en halv på. Så den her skal være 4. En, sagde jeg 4? Nej, hvad sagde jeg? Det kan jeg ikke huske. Nå, nu beslutter jeg, at den bliver 4,5 gange 6. Det skal jeg have 2 af, tror jeg. Så jeg tager lige et stykke beton og siger 6. Skal jeg lige tænke mig om, hvilken vej. Jeg tror, jeg tager 6 i højden. Eller på den lange led. Og så skal jeg have 2 mindre stykker, der er 4,5. 4,5. Ah, men det er godt, at jeg kommer med nogle fif. Jeg har efterhånden også lavet en del album. Jeg er på ingen måde ekspert. Men jeg leger, og jeg prøver, og
ligesom mange andre, så ser jeg film og bliver inspireret af deres film til, hvad det er, jeg gerne vil. Og nogle gange så kopierer jeg dem lodret. Hvis man lægger noget ud på de sociale medier, så er det fordi, at andre gerne må gøre det samme. Og man skal ikke opgive mål og alt muligt andet, hvis man ikke synes, at det er okay, at nogen ligesom tager mit design. Jeg glemmer nogle gange, når jeg har lånt et design af nogen, og husker at sige, hvor er det, jeg har set det her design henne. Men det kan jeg så se, det er der mange andre, der også glemmer. Så derfor så tager jeg det altså lidt stille og roligt. Der er ikke noget af det her, jeg ligesom siger, af mit eget design. Det er inspireret af mig selv og alle mulige andre. Nu valgte jeg lige at runde de her flapper. Og så vil jeg gerne have, at der skal sidde en på den ene side, og der skal sidde en på den anden side. Så det første, jeg gør, det er, at jeg simpelthen beslutter, hvor den ene skal være. Og i det her album er det smarteste at starte herude, hvor jeg ligesom har slutsted. Og igen, det er på sus måde, så derfor så måler jeg ikke. Jeg siger bare, at det her ser ud som om, at det er midten for mig. Jeg skal lige have trukket den helt ud til kanten. Sådan. Og det er godt nok for mig, at det er sådan cirka midten her. Denne her, der er det så lidt vigtigere, at den også kommer til at være i midten. Og jeg skal huske, at jeg skal have lidt ekstra afstand her. Jeg skal aldrig helt ned til bunden af, mit hængsel. Og jeg er cirka en ottende del fra. Så putter jeg lige den her på. Jo. Susanne, det kan man sagtens. Man kan jo lave den lige præcis, hvad man vil. Man kan lave alle bøger til det tema, der ligesom giver mening for en selv. Så hvis det er et barnets bog, du skal lave, så gør du det. Det eneste, man skal overveje, det er, hvor meget der skal være plads til. Så hvis man godt vil have plads til en del billeder, så anbefaler jeg, at man kigger inde på min side, min YouTube-side, og finder det, der hedder Byg dit eget album, og vælger det album, som er, jeg tror, det er 8,5x8 eller sådan noget. Der er faktisk det første, jeg laver, det er faktisk barnets bog. Og den består af 7 bladersider. Det vil sige, at man kan... Ej, det passer ikke. Det kan jeg ikke huske, hvor mange sider det er. 5 måske? 6? Men det er i hvert fald sådan, at man siger, at den, når man har det på den ene side, så er det en måned. Den næste side er en måned, så vidt jeg husker. Og det er simpelthen noget, jeg har lånt af en anden og ændret lidt på det undervejs. Nå, det første, jeg har gjort, det er de her store flapper. Så skal jeg faktisk have noget ekstra flap, fordi jeg skal også have det, der bliver min lukning. Og det betyder, at jeg faktisk skal lave 2 lange strimler. Og der skal jeg først beslutte noget, fordi den her lukning... Den skal, det er sådan en sliderlukning. Så jeg skal have noget her. Det er ikke den samme slider, som vi havde før, men jeg skal have noget her, som kan glide på de her 2 flapper, uden at falde af. Den bliver der. Og jeg har ligesom fundet noget frem her. Jeg skal lige se, om jeg kan finde det. Jeg har tænkt, måske skulle det være det her, der var min slider. Men jeg ved ikke helt, om der er plads til det. Altså mit kamera. Jeg tænkte også, at den her billedramme kunne være min slider. Den kan godt være der. Så det, jeg egentlig skal, det er, at jeg skal ligesom finde ud af, afhængig af, om jeg bruger en cirkel, eller jeg bruger en ramme, eller jeg bruger det her kamera. Så skal det her bånd, det vil jeg helst ikke have, kommer til at sidde sådan her, hvis vi nu kigger på det hvide, at man kan se båndet bag ved min slider. Min slider, den skal skjule hele båndet, så jeg bliver nødt til at måle ud fra den her og sige, okay, så må mit bånd maks være 1/4 i højden, fordi så gemmer det sig inde bagved. Så jeg tager lige 2 stykker karton, og jeg prøver lige at se, det kan godt være, at jeg kan nøjes med 1/4 på langs. Så jeg skærer lige den her ned i 1 1/4. Det prøver vi lige først. Og så skal jeg nemlig lige tænke lidt. Jeg skal have 2. Så
så jeg tager lige en mere, og jeg behøver måske ikke at tage den i fuld længde, jeg tager ikke den. Jeg skal lige finde noget af det rigtige karton. Har jeg det? Den her? Nej. Den her. Jeg laver lige to helt identiske, tror jeg. Så er det lidt nemmere, fordi vi skal nemlig tilpasse dem. Så nu har vi to. Og de her, de har så en størrelse, så hvis jeg vælger at sige, at det her det er slideren, så kan jeg ikke se, altså der er luft på begge sider. Hvis det her var min slider, så er der også luft på begge sider, og hvis rammen bliver min slider, så er der også luft på begge sider. Og jeg skal lige se, jeg har ikke helt besluttet endnu, hvad der bliver min slider. Og nu skulle jeg lige trimme den her. Og det kan jeg beslutte til allersidst. Så jeg har to flapper. Jeg er ude i at have tre. Nej, det var en rest. De her to er lige store. Det jeg så gør nu, det er, at jeg kunne godt cutte af dem. Men for I ligesom skal forstå princippet, så starter vi lige med og på en halv på hver af dem. Og laver, så vi kan få sat den fast. Men vi sætter den ikke fast endnu. Fordi den ene skal sidde her, hvor jeg vil have det her ligesom bælte. Og den anden skal sidde i den modsatte side på den første flap, men altså ovenpå også, ikke? Sådan her. Det vil sige, at de skal maks have en længde af min side. Så jeg starter lige med at skære den her ned til, jeg tror, jeg skærer den ned til 5. Jeg skal nok prøve at vise det, når vi kommer herover, så giver det måske lidt bedre mening. Nu har jeg skåret den ned, så den ikke er bum bum bum. Jeg skal lige have noget ned under her, så I kan se, hvad jeg laver. Sådan. Whoops. Nu har jeg skåret den ned. Det var ikke der, det var her. Så den ikke går... Ej, det duer ikke. Vi skal have noget andet. Noget, der ikke er så bredt. Det er alt sammen for bredt. Vi tager lige og siger... Sådan. Det vi nemlig skal, det er, at vi skal have sat den første på, og den skal sidde sådan cirka midt på denne her side, jeg har lavet her, hvis det er sådan, man gerne vil have den. Så skal man have en side på den anden side, og den skulle sidde lige under her, men ovenpå og også lige over for hinanden. De her klipper jeg ikke skråt i det, jeg limer dem på, fordi jeg skal have mønsterark på os. Det man så skal, det er, at man så skal tage noget af det, vi har i rest. Der skal man så lave et bæltespænde, der går denne her vej rundt. Sådan her. Og sådan her. Og når vi har lavet det her bæltespænde, så kan det glide. Så skal vi så have tilpasset denne her, så bæltespændet aldrig kommer til at løbe af. Men at vi stadigvæk kan åbne. Det vil sige, at jeg skal beslutte, at den ene skal være på forsiden, og den anden skal være på bagsiden. Og hvis jeg nu lader denne her være, den inderste siger, det her, det er den lange. Så sætter jeg bare den på, som den er. Og det tror jeg lige at gøre, for ikke at skabe for meget forvirring. Fordi det er lidt bøvlet det her, men jeg sætter lige denne her på. Og sætter den igen, sådan cirka i midten. Sådan. Nu har jeg sat den her på. Så kan vi lige tage det her bæltespænde, vi faktisk gjorde klar. Og lige klippe af. Og lime den her del sammen. Og min samling, den lader jeg være op af, fordi jeg gemmer den jo. Måske med den her. Og hvis det var den her, så skulle den lige have været lidt kortere, fordi, jeg ved ikke om I kan se det, men hjørnerne stritter ud her, når jeg prøver at ramme den. Men jeg vil ikke have en cirkel på. Men ellers så trimmer man jo den her ned, så den kan gemmes ind under det bæltespænde. Den her kan sagtens skjule den, og mit kamera kan også sagtens skjule den. Nu putter jeg jo så lige den her bæltespænde på her. Så tager vi den anden. Og så er det, vi lige skal have proppet den ind i her, så nu er det hele samlet i den her kanal.
Så skal jeg have den her ud til kanten og have målt, hvor den nu sådan cirka skal sidde. Det er cirka der. Jeg kan eventuelt sætte nogle markeringer, hvis jeg har brug for det. Det kunne godt være, at det kunne hjælpe mig lidt. Så jeg sætter lige nogle markeringer herinde. Jeg kan altid viske dem væk, hvis det er. Det, der så er lidt vigtigt, det er, at jeg skal jo kunne åbne det her. Så denne her, når den bliver skubbet helt herned, så er det vigtigt, at den øverste er løs. Og det er den ikke endnu. Men det vil faktisk sige, at denne her, den skal i hvert fald ikke være længere end hertil. Fordi nu er denne her skubbet ikke helt ned, men næsten. Det næste, jeg ligesom kan tage stilling til, det er, hvis jeg gerne vil have kameraet. Og den her sidder cirka i midten af kameraet. Der. Så bliver jeg nødt til, at mit bæltespænde, det kommer til at korte allerede der. Og når jeg så kører tilbage med bæltespændet og lander i midten, så skulle den gerne kunne holde på det hele. Og derfor så det her kamera måske ikke super godt, og vi har prøvet noget med kamera, så jeg tænker lidt, at jeg vil bruge den her billedramme i stedet for. Så jeg kører lige den her ud, sætter billedrammen på og siger, jeg skal korte omkring her. Jeg håber, det giver mening, så nu går jeg ned, og så skærer jeg den her til. Og ellers så giver det mening, lige så snart jeg sætter den på. Har I fået sat dem på, og de blev for lange, så kan I jo trimme dem enten i hånden, eller ved at tippe dem ud, og så skære dem i en skæremaskine. Jeg visker lige min synlige streg ud her, og så åbner jeg lige for denne her side, og gør lige sådan. Og det er simpelthen fordi, så er det nemmere for mig at få denne her sat rigtigt på. Jeg tror lige, jeg fjerner mine blyantstreger. Den behøver jeg ikke, jeg glemmer det bare bagefter. Jeg limer den her på. Sådan der. Og jeg holder lige den første nede, og sætter den her ovenpå, så den bliver helt lige. Sådan. Og så havde jeg også lige en blyantstreg der. Det er selvfølgelig lidt svært at se nu, hvor at, det hele er sort i sort. Men nu har jeg de her flapper, og vi laver det lige som jeg gerne vil have det, at den første, den næste, så kommer den her, og det her det er så min lukning, så den her skal herned. Håber det giver mening. Så nu er det her lukket, og så kan jeg jo sætte mine pynteting på, som skal være her. Og i mit tilfælde, der har jeg faktisk, nej det har jeg ikke. Men det meningen er, at jeg skal have lavet noget, der skal sidde bag denne her, når jeg sætter den her på, så jeg ligesom har lommen, jeg kan putte i. Og jeg kunne måske godt allerede, eller stadigvæk bruge kameraet og prøve lige. Nu, jeg kan jo selvfølgelig godt tage hele den her af, hvis jeg åbner den. Det kan jeg ikke helt forhindre, men det gør, at jeg simpelthen kan lave sådan en slider-look her. Inde i et bælte. Men jeg tror, jeg holder fast i, at jeg vil have det her. Kameraet måske det fedeste, men simpelthen det her, den her lukning på. Jeg tager lige min slider ud, fordi jeg skal jo, inden jeg gør alt det her færdigt, skal jeg jo have puttet noget mønster på. Og der finder jeg lige nogle af alle de her rester, jeg har fra tidligere. Og sørger for, at jeg har skriften i den rigtige retning. Og jeg kendte jo albumets, eller hvad hedder det, størrelsen på den her, så derfor så tænker jeg, at jeg godt kan sjusse mig frem til et mål. Man kan så også beslutte med sig selv, om man gerne vil runde hjørner her. Jeg tror bare, jeg lader den være lige. Nej, jeg må nok hellere skære den. Skal jeg lige finde min markering? Den er der. Whoops. Så det her det er den ene, og lige det her tilfælde, der er jeg altså ikke så sikker på, at jeg krøller den. Og det, for det første, så er der en masse brun i, og det er simpelthen for at få den mest glatte kørselsbane for den her lukning. Den kører lidt anderledes end den slider, vi har lavet før. Så jeg vælger lige at snyde og sige, de her to flapper, både her og her, de bliver ikke krøllet.
Jeg afviger lige lidt fra mit koncept her. Og det har man jo lov til. For konceptet, det er mit. Sådan her. Hvis du vil have det, Susanne, så inden vi lukker ned, så kan jeg eventuelt tage et af mine børnealbum frem. For jeg tror faktisk, jeg har et, der er næsten færdig. Hvis det ikke er blevet færdig, vi lige kan løbe igennem, hvis du vil se det. Så skal vi lige have på her også. Og den er der. Og så skal jeg lige huske at vende dem her rigtige vej. Her kunne jeg godt gå op i også, om det egentlig sådan matcher. Altså om kortet løber videre. Det gør jeg ikke lige på dem her, fordi der tror jeg ikke, man lægger mærke til det. Det er mere sådan, når man kommer ind på basedelen, så lægger man måske ret meget mærke til, om det er et sammenhængende kort. Og igen, så er det også noget at gøre med, hvis vi dækker det helt bagefter med alt muligt, så er det måske heller ikke så vigtigt, at man kan se, om kortet hænger sammen. Sådan her. Så nu har jeg puttet på dem her. Jeg skal selvfølgelig også have mønsterkartonen her, og her, og her, og her, og inde på bagsiden. Og det tænker jeg, det kan jeg sagtens gøre senere. Det der egentlig er ideen i det her, det er, at vi skal lave den her slider-ting. Så den får jeg lige sat på. Der kan jeg jo også sætte et stykke kort heromme bagpå. Det kunne vi godt lige... Jeg har jo alle de her rester, så vi kunne godt lige skære en et eller andet. Det gør jeg lige. Den er cirka der. Vi får gjort det rigtigt. Skal vi have den? Nej, skal vi? Hvilken del skal jeg have? Det bliver her. Og så tager jeg der. Så sætter vi lige den på også. Og så skal jeg have lavet det, der skal sidde på selve det her lukkespænde, eller slideren. Den skal så i her. Sådan. Og så vil jeg godt have den her ramme. Og den her ramme skal jeg så lige have bygget noget baggrund til. Og jeg skal lige finde noget lidt kraftigt karton. Så jeg er sikker på, at den kan holde. Og jeg gør det jo simpelthen bare på fingergefyl. For lige lavet en markering. Og på den måde får jeg målt mig frem til, hvor stor den skal være. Og vi tager os der. Så. Og jeg laver simpelthen bare sådan en ramme, som skal holde den her fotolomme. Og jeg har egentlig lavet det, så det er en lomme, som man kan tage noget ud af. Og det kan være, at jeg kommer til at fortryde det. Men det er der ikke nok at være. Så jeg limer den simpelthen på her i kanten. Jeg kunne også, det kunne jeg hurtigt gøre, jeg kunne også tage en eller anden hulting. Og lige lave sådan en lille bitte tag fat i mig ting. Det gør vi lige. Og så sætter vi lige denne her på. Så har jeg mulighed for at sætte noget i. Det kan være, at jeg skal trimme det lidt i hånden, når jeg skal have noget i, men det går nok. Og så skal jeg have lim på bagsiden. Det vil sige, at jeg sætter lim på denne her. Og der putter jeg godt med lim på, fordi slideren skal virke. Og der må man jo så gøre op med sig selv, om man har brug for, at der på en eller anden måde ligesom står noget om,
Jeg skal lige se, hvor den skal være. Hvordan man åbner her. Når det nu bare er til mig selv, så er det ikke nødvendigt. Så putter jeg lige den på der, og så kan jeg slide den. Og nu kan jeg slide den helt herud, og så er det nemt at åbne for mit album. Og putter den ind igen. Sådan der. Og den kan jo også sidde herovre. Den behøver ikke at være skubbet ind i den ene side, hvis jeg godt kan lide det sådan. Og her skal jeg også have noget mønsterkarton på. Det kan være, at jeg har noget allerede her, vi lige kan sætte på de store flapper. Eller i hvert fald den ene. Det kunne godt være den her. Det kunne det godt. Jeg åbner lige og hopper lige her ind, så får vi i hvert fald sådan et næsten helt billede af, hvordan det kommer til at se ud. Sådan. Og jeg skal nok lave dem færdig, ligesom jeg har gjort på de andre. Vi kan altid lave sådan et løvealbum med igennem. Selvom jeg ikke har puttet billeder i, så kan det godt lade sig gøre. Så skal jeg huske, at mine hjørner skulle rundes. Og jeg finder lige de rigtige hjørner. Og runder her. Og vi krøller. Og så giver jeg det lige noget ekstra sværte. Så vi lige kan se lidt af de her krølleting, vi har fået lavet. Så lige en gang fremhævning af mine riller her. Måske. De er ikke så synlige, som jeg gerne ville have, men det går nok. Det er fordi det her det er et bjerglandskab, og når det simpelthen er sådan et bjerglandskab, så er der alle mulige skygger i forvejen. Så det kan måske være lidt svært at få det her til at træde frem, men vi gør et forsøg. Og ellers så kunne jeg jo bare krølle den noget mere, hvis det var. Jeg tænker, at det her det er godt. Og på med den. Hele vejen rundt her. Og på flappen. Sådan der. Og selvfølgelig skal jeg også have noget på indersiden af den her flap. Og på modsatte flap skal jeg også have. Den er blevet lidt drilleagtig, den her. Men så får man simpelthen sådan lidt mere fornemmelse af, hvad er det, den her den kan. Og på hele bagsiden vil jeg også putte mønsterkarton ind. Jeg tror ikke, den er stor nok, men jeg har et eksempel her, som ikke er farvelagt, men allerbagerst skal der jo selvfølgelig være sådan, så der kommer til at være noget her hele vejen hen. Og så bliver det udseende af siden. Den sidste, vi når, tror jeg, det bliver den her. Jeg lægger lige lidt til side. Det er en noget anderledes side, den vi laver her, end det vi har lavet tidligere. Fordi det er sådan lidt en ala kuvertlignende ting, som jeg har tænkt mig at lave. Og bag denne her, eller ikke bag den her kuvert, jo, man kunne godt lave det sådan, så det egentlig blev en kuvert, så den fik en lomme bagpå. Men jeg vælger bare at lave den ved hjælp af flapper, fordi jeg tænker, det giver mest mening for det, jeg gerne vil. Jeg vil godt kunne sætte en tekst eller et billede eller andet heroppe i toppen. Så det, jeg skal, det er, at jeg skal have lavet
Jeg skal have lavet 4. Nu skal jeg lige se, hvad det er, jeg har gang i her. Bum, bum, bum. Nej, jeg har faktisk besluttet mig, at jeg vil lave en lomme. Det havde jeg lige glemt. Nå, men så gør vi det. Vi laver en lomme. Jeg skal have min bredde på siden, plus en halv og en halv. Så skal jeg have så stor min, min ligesom sådan lomme skal være. Og hvis jeg tager et nemt mål, så siger jeg, at min lomme den skal være 4 inklusiv en falselinje. Og her der ved jeg, at den var 5 3/4, så vil det sige, at jeg skal have 6 3/4. Og så skulle jeg have 4 inklusiv min falselinje. Så tager jeg et falsebræt. Og så starter jeg simpelthen med på en af siderne af de korte. Og laver en falselinje, vende. Lav en falselinje, vende. Og lave en falselinje. Så er jeg allerede nu ved at skabe en lomme. Og så har jeg de her false streger, der klipper af skråt. En over mit false kryds og skråt den anden vej. Så jeg faktisk får krydset væk hernede, uden at få lavet et hul. Jeg skal ikke have et hul i min lomme. Jeg skal simpelthen bare have lavet sådan nogle false flapper her. Sådan. Nu har vi så egentlig gjort klar til en lomme. Når man har en lomme, man gerne vil have noget i, hvis man vil have noget i fuld bredde, så skal man tænke lidt på, hvordan man gør med de her flapper. Jeg vil altid anbefale, at man tager de her ind først, og så denne her op. Det vil sige, hvis man limer det på i dele, man kan også bare lime den sammen i hjørnet, men sætter man den på i dele, så sætter man altid bunden på først. Og det er simpelthen fordi, så får man lavet nogle glidebaner, hvor at kartonen, eller det man stopper ned i, simpelthen kan løbe i. Men jeg starter lige med at få sat den på her, nede i bunden. Og det er faktisk lige før, den blev lidt for stor, men det går nok. Det er den sidste side. Den skulle lige have været trimmet en lille smule. Jeg får den til at sidde bunden, så nu sidder den her. Og så limer jeg begge mine sider. Også den anden. Og på med den. Så har jeg nu lavet en lomme. Og den her lomme, den kommer til at være gemt bag noget, der kommer til at ligne lidt en kuvert. Så skal jeg have en flap i bunden, som kan lukke op. Og den skal være næsten lige så stor, som selve den her lomme, jeg lavede før. Så jeg skal bare have bredden på det her. Og der skal jeg lige tjekke mit mål her. Ja, den er fin. Og så skal jeg have højden. Og den havde jeg jo 4, så hvis jeg laver den her lidt mindre end 4. Bare en lille smule mindre. Så skal jeg have lavet en lang falselinje på den også. På langsiden. Jeg klipper skråt, når jeg har bukket ned her. Sådan der. Og sådan. Og så sætter jeg min bundflap på. Gør jeg ikke det? Nu skal jeg lige tænke mig om. Jo, det gør jeg. På med den. Jeg tror, jeg sætter den sådan her. Min er lige en lille bitte smule mindre end lommen. Og ellers så må vi trimme den, hvis det viser sig, at vi har problemer. Så må vi lige løse det bagefter, fordi det glemte jeg faktisk lige at sige, det måske var en god idé. Den er lige sat på, så lommen har nu en flappe ned flap. Den skal også have en flappe op flap. Jeg skal lige holde limen på plads.
Der har jeg en rest her, og den tror jeg egentlig, jeg vil bruge, så jeg vil lige skære den ned i det mål, jeg havde før. Og så skal jeg, nu skal jeg lige tjekke, jeg tror lige, jeg laver min falserlinje, fordi nu er det lidt vigtigt, at der bliver plads til noget her. Hvis den her lukning skal være, som jeg gerne vil have den. Jeg folder lige det her, og jeg har ikke bestemt endnu, hvor stor min flap skal være. Nu sætter jeg den lige på, sådan her op i toppen. Og det skal den ikke, men det er simpelthen fordi, så kan jeg lige skubbe den op og sige, hvis den sad i toppen af lommen, hvor meget overgang har jeg så imellem de her to? Og jeg vil egentlig gerne have lidt mere afstand, end jeg har her. Den må gerne lande sådan lidt under midten, og det er simpelthen fordi, jeg skal lave en snorlukkemekanisme. Så jeg skærer lige en lille smule af den her. Hvis jeg kan. Sådan. Yes. Så limer jeg den her på, og jeg limer den som sagt på helt op i toppen af min lomme. Så når lommen er her, så skal den helt op og sidde, men der skal ikke ryge lim i min lomme. Så det er lidt vigtigt, at man får sikret sig, at man ikke får limet lommen. Lommen skal stadig være funktionsdygtig. Og det kan man altid lige tjekke med lige at tage et stykke karton og sige, kan der komme noget herned? Og det kan der godt. Så nu har vi en top og en bundflap. Vi skal også have noget sideflap. Og sideflappen, den bestemmer man selv, hvor stor skal være, men den skal have en størrelse, som er samme højde som her. Og jeg skal lige finde et nyt stykke karton. Og den afstand, jeg havde her, hvis man ikke kan huske den, så kan man måle den. Og min, den var 3,5. Så jeg tager et mål, der er en lille smule mindre end 3,5. Og nu tog jeg bare et A4 papir, og det deler jeg et eller andet sted, sådan på midten, måske. Det blev det ikke helt. Pyt med det. Det er ikke så vigtigt. Det kommer man ikke til at se. Men man kan jo lave den præcis i samme størrelse, hvis man gerne vil det. Nu er mine i to forskellige størrelser. Sådan. Og vi klipper lige dem her. Sådan. Og sådan. Og denne her. Og skråt. Og skråt. Så skal jeg simpelthen have en flap i hver side her. Og der er det lidt vigtigt, at den blev lidt mindre, fordi ellers så kan jeg ikke lukke rundt om. Og det skal jeg kunne. Så hvis man ikke kan det, så skal den lige trimmes en lille smule mere i højden. Men det kunne min godt. Det der jo så er vigtigt nu, når jeg får sat den i, det er at få sat den i der, hvor flapperne stadigvæk kan lukke. Så det jeg altid gør, det er at skynde mig lige at sætte den på her. Sådan lidt hurtigt. Ikke så hurtigt. Og så tjekker jeg lige, at de her kan lukke. Det kan de. Og så får jeg sat den på. Og jeg skal jo selvfølgelig ikke ud i, at jeg får limet noget, der ikke skal limes. Så jeg holder den lige et øjeblik. Og finder måske min store bone folder. Den kan jeg ikke lige finde. Det må blive den lille. Og kører lige der. Så tager vi den anden. Den skal sættes på den modsatte side. Sådan. Og herover. Og igen, så skal jeg lige sikre mig, at det her, det kan lukke omkring. Det kan det godt. Sådan. Nu kan jeg jo så også vælge, om jeg vil runde hjørner, og det tror jeg måske, jeg vil. Det kunne jeg godt have gjort inden, men det tænker jeg ikke over. Så nu runder jeg lige alle hjørnerne. Og
Og den sidste her. Og sådan. Og hernede også. Så skal vi have lavet vores lukning. Og skal lige have rettet den her, kan jeg se. Lukningen kan jeg dog ikke lave færdig, før jeg har puttet mønsterkarton på de her to flapper. Så det jeg simpelthen gør, det er, at alle delene skal selvfølgelig have noget mønsterkarton på. Det er vi helt med på. Men de her to skal have, før jeg kan lave siderne færdig. Så jeg skal lige finde, se om jeg har noget resteværk. Den her kunne godt. Vi skal godt bruge de rester, man har. Oh. Skal vi have noget med landet den rigtige vej? Men den er nok blevet for bred, så det er ikke sikkert, at jeg har noget rest, der kan bruges. Det her, det er den anden retning. Hvad har vi her? Det er ikke farvet. Leder lige og ser, hvad vi har her. Så er det nu, jeg skal ind og til at beslutte, om jeg gerne vil blande lidt rundt i landkortene her, eller hvad jeg vil. Jeg kan nemlig ikke få det her både øverst og nederst, men den kunne godt have to forskellige. Det kunne godt. Jeg tror, jeg tager det herover, og så måler jeg lige en bredde. Og få lige trimmet den i bredden. Og det samme gør jeg med denne her. Sådan. Og så skal jeg lige have trimmet højden på begge dele. Denne her er ikke sværtet, så det skal jeg huske. Hov. Hov. Det var da et skævt kort. Vendte jeg den forkerte vej? Nå, jeg skulle måske have haft den anden side. Det har jeg da ikke lagt mærke til, det var vind og skævt. Jeg bliver nødt til lige at gå ned og finde en side i min bog. Det gør vi lige. En side. Her er noget, der falder ud helt af sig selv. Rigtig da. Den er også lidt kedelig. Og jeg leder. Vi skal have lidt med noget vand, men ikke for meget. Men heller ikke en hel masse bjæve. Se, det bliver den her. Sådan. Jeg trimmer den lige, så jeg får rengjort den lidt for det, der ikke skal bruges. Så er den lidt nemmere at arbejde med, når vi får taget de kanter af. Sådan. Og den sidste. Så kunne vi tage noget af det her. Nej, jeg tror, jeg vil have det der. Jeg tror, jeg vil have vand hernede. Så jeg skal lige have min bredde. Nej, det vil jeg ikke. Jeg vil have højden. Den er der. Troede jeg. Der. Sådan. Og hvis det ikke smuttede for mig, så var den der. Den smuttede faktisk lidt. Jeg bliver nødt til at tage en ny. Den skulle være større end den her. Den her blev for lille. Men så kan vi måske bruge den et andet sted. Bum, bum, bum. Den skal være lidt større end 3. Så gør vi sådan. Og så skal jeg have en bredde. Den hedder der. Til denne her lukning, der bør vi have nogle brads. Det er det smarteste, når man laver den her lukning. Og det skal jeg nok lige vise, hvad det går ud på. Men jeg runder lige det her. Jeg siger, at den skal være der. Og så skærer vi lige den her ned i den højde, vi skal bruge den i. Den bliver der.
Sådan der. Åh, jeg måler lige over den her søren. Og vi skal runde hjørner på den også. Og de her skal jo krølles og alt muligt andet, farves og så videre. Jeg tjekker bare lige, at jeg er enig med størrelsen. Det var jeg faktisk ikke. Så jeg skal lige runde mit hjørne igen. Så. Det gik ikke så godt, så må den have en håndhjælp. Den skal sidde der. Og denne her skulle herpå. Og den er faktisk også blevet lidt for høj. Haha. Vi tager lige lidt af længden på den også. Heller for stor end for lille. Så fjerner vi lige de her rester. Yes. Så skal jeg lige have krøllet de her. Og vi skal have sværtet dem. Lige mest den her godt. Og på med den, når vi har forstærket de der riller lidt. Eller det hedder det ikke. Det hedder ikke forstærket dem. Det hedder fået dem frem i lyset. Se om den vil. Denne her gang. Jo, det hjælper lidt. Den er lidt mere samarbejdsvillig, den her. Men den var heller ikke så stor, da jeg krøllede den. Sådan. Den her er så lidt sværere, fordi den havde ikke noget på i forvejen, så den skal måske have lidt ekstra farve. Det må vi lige se. Men vi krøller den først, og så giver vi den hele turen. Og beslutter lige, hvilken side der er op. Det er denne her, og så får den ellers godt med farve på. Hele vejen rundt. Så. Så tænker jeg, at det bliver sådan, at på tirsdag, der laver jeg den sidste side. Og så laver jeg gennemgang af hele albummet. Fordi det tager ikke så lang tid at lave den sidste side. Og så kan jeg eventuelt lave sådan en spørgerunde ting. Hvis der er nogen, der har spørgsmål. Og nu ved jeg godt, at vi ikke er så mange på i dag. Men hvis der er nogen, der når at se det, så får de at vide, at på tirsdag slutter vi ligesom af med sådan en spørgerunde. Eller er der noget, vi lige kan prøve at kigge på igen runde. For dem, der synes, at det ville være rart lige at få repeteret et eller andet, så kan det være, at vi kan kigge på det. Nu sætter jeg lige de her på, så vi kan få lavet lukningen på denne her side. Sådan der. Og så vil jeg rigtig gerne finde min bogfolder. Jeg har måske smidt den på gulvet. Nej. Nej. Den virker bare bedre end den her lille. Og vi tager lige denne her. Rykker lige lidt af alt det her ud til siden. Og lim på her. Det næste vi skal, det er, så skal vi finde en syl til at lave hul med. Og så skal vi bruge to brads, og vi skal bruge nogle kartonstykker. Og der laver jeg dem typisk i cirkler, men det behøver de ikke at være. Men det skal vi lige have lavet. Vi skal lige have lavet sådan en snorløsning, som man havde på meget gammeldags kuverter. Så vi skal også bruge noget snor eller noget bånd. Men det får vi kigge på lige om lidt. Får vi lige det her til at sidde på. Og jeg tager lige denne her og prøver at glatte ud med den. Sådan.
har vi lavet lige det grove, den grove del i denne her pyntning. Så skal jeg have fundet noget, jeg kan lave cirkler med, eller hvad det er. Her kunne jeg bruge en punch. Jeg kunne også have brugt nogle cirkel. Det er ligesom, hvor store de skal være. Og jeg tænker, at den her størrelse er fin. Og når jeg nu har sådan en punch, så laver jeg lige, jeg tror, jeg laver fire. Så laver jeg lige fire af dem, og klister dem sammen to og to. Åh, så røg jeg lige vand op i limen her fra min vådserviet. Det er, når den ikke får suget helt op, inden jeg putter den i, så suger den altså vand med op. Sådan. Og så kan man jo vælge, om man vil pynte på den her, så skal man gøre det, inden man ligesom samler det her. Men det tænker jeg ikke at gøre. Jeg tror, de gerne må være sorte, de her. Og så har jeg fundet nogle brads. Og hvis jeg vælger en af de lidt store brads, så skal jeg bare lige beslutte, om jeg vil have grønne brads, eller om jeg vil have brune brads. Jeg tror egentlig, jeg vil have brune. Så jeg tager to brune brads. Sådan. Og så skulle jeg bruge en sygel. Og det er jo, hvad det er for en, man har, eller en stoppenål, eller hvad det er. Jeg bruger den her. Så tager jeg simpelthen de her cirkler, jeg har, og min brads. Og så skal jeg finde ud af, hvor synes jeg midten i det her er. Og igen, Susanne, hun gør det lidt på slum og siger, at det synes jeg er der. Så sætter jeg simpelthen midt i den her og prikker ned, uden at prikke for hårdt. Fordi jeg skal helst ikke prikke ned i min anden side. Så jeg laver simpelthen det her hul, hvor jeg lige får de her til at hænge sammen. Sådan og sådan. Hvis hullet ikke er stort nok, så kan man tage en saks og putte saksen ned i, og så trykke den lige så stille imens, som man drejer. Så får man lavet et lidt større hul. Det er også sådan et lille tricks. Så sætter jeg lige den her på først. Og det er simpelthen bratten igennem vores lille, papskive. Og ned igennem her. Og så er det benene ud til siden. Sådan. Og nu var jeg lidt hurtig, fordi det her det var topdelen. Jeg tager den lige ud igen. Vi tager lige hele apparatet ud igen her. Ups. Så tager jeg noget snor eller noget silkebånd. Det her det er noget silkebånd fra en bluse. Og jeg tager lige og putter snoren ned igennem mit hul, hvis jeg kan. Det kunne jeg godt. Jeg putter den også ned igennem det næste hul, hvis jeg kan. Og ellers så stopper jeg det ved hjælp af min sygel, så bruger jeg den. Og ellers så kan det bare være et almindeligt stykke snor. Jeg skal bare lige have den igennem. Og det er lidt svært ved lyset, og det er lidt svært i arbejdsstillingen, der var den. Så skulle jeg have bratten igennem. Så jeg holder lige på det hele, og så putter jeg lige... Ej, nu dummer jeg mig også. Den skal ikke på den første. Sådan. Den skal kun igennem... Jeg skal nok lige vise det lige om lidt. Jeg skal lige have den her i. Wood. Den skal kun igennem papstykket her. Og så lader vi den lige stridt opad. Og sørge for, at vi har snoren godt ind på den her side. Så tager vi bratten og putter den i hullet også. Sådan. Så skal vi have den her snor til at sidde fast. Og det kan man jo gøre på alle mulige mange måder. Jeg gør ligesom jeg gjorde før. Lidt lim. Et stykke dobbeltklæbende tape. Sådan. Så tager vi lige de her ben og spreder ud. Sådan. Så tager vi en lille firkant, ligesom vi gjorde før. Og sætter her på bagsiden, for ligesom at holde på hele det her. Så vi er sikre på, at
det ender med at sidde rigtig godt fast. Så jeg limer simpelthen det her på. Og det gør ikke noget, at bratten den bliver limet fast, så den ikke drejer rundt. Fordi det skal den faktisk ikke. Så jeg sætter den her skive på, og får på den her måde så pakket min brat helt ind. Sådan. Og nu sidder der sådan et anordning her. Så skal jeg på denne her have gjort det samme. Så jeg sætter denne her ned. Jeg holder denne her på. Jeg tager min syl. Ups. Jeg tager min syl og markerer midten i min cirkel. Den er cirka der. Og prøver lige at se, om de sidder nogenlunde lige, og ellers så må jeg måle. Der tror jeg er bedre. Der. Så åbner jeg og løfter og prikker helt igennem. Sådan. Og ligesom før, så kan jeg tage en saks, der ikke er så stor i skæret, og lige lave mine huller lidt større. Og så det passer lidt bedre til min brat. Så putter vi bratten igennem, og igennem her. Og vi åbner den op på begge sider. Og fordi jeg jo bare har papir, så laver jeg også en sikkerhedsmontering på denne her. Det vil sige, at jeg tager endnu et stykke og limer på, så min metalbrat ikke river hul i det papir, jeg sætter på bagefter, altså mit atlas. Så derfor så lukker jeg den ligesom inden her. Så skal jeg jo ligesom før have mønsterark på de her sider og på det her. Men det gør jeg, efter jeg har lukket ned. Og nu har jeg så den her gammeldags kontorlukning, hvor man kan dreje rundt, hvordan man nu synes, man vil. Og så kan man den her snor, kan man sætte en charms-ting på, hvis man ville det. Hvis man synes, at den skal have en eller anden pæn afslutning. Men sådan kan man simpelthen lukke, og nu har jeg lukket her, men jeg har jo stadigvæk det her, der er åben. Så jeg skal også have lavet et stykke mønsterkarton, som denne her, og så farves, som bliver sat ikke helt ned i bunden. Bare den ryger sådan lidt ned i. Sådan cirka hertil. Det er fint, og så hele vejen hen, så har jeg på den måde skabt en lomme, jeg kan putte noget i. Hvad hedder det bagefter? Så det var egentlig det, jeg tænkte, jeg ville vise i dag. Og som sagt, på tirsdag, der laver vi bagsiden. Den er ikke særlig kompliceret. Den kommer til at minde lidt om det, vi lavede på bagsiden af forsiden. Og så gennemgår vi simpelthen albummet en side ad gangen. Og så kan man eventuelt stille spørgsmål, hvis der er noget, man godt vil spørge om efterfølgende, hvis man kigger med på tirsdag. Hvis man kommer efter på tirsdag, så må man skrive til mig, hvis man har spørgsmål. Så hvis I ikke har mere lige nu, så kan I jo selv logge af. Jeg kan lige putte lidt, mønster på noget af det her. Fordi tiden er ikke helt rendet ud. Jeg har lidt tid at løbe på. Så kan jeg jo lige så godt lige pynte dem her færdige, så det næsten er færdigt. Den her skulle jeg jo have noget på hele bagsiden, så jeg går lige herned og kigger i noget af det, jeg har hernede. Og for simpelthen skåret det her ned, så jeg kan bruge det inde i selve albummet. Eller hvad hedder det, inde på selve siden. Det blev lige denne her, vi lige tager. Og det her, det var faktisk et kort, der hang sammen, så hvis man skulle ud i noget større. Jeg kan lige lukke denne her op og sige, hvis jeg er herinde, og jeg gerne vil have et kort, der går hele vejen herud til begge sider, så skal jeg tænke lidt på det, i det jeg gør nu faktisk. Ja, du må ud og finde det der atlas. Det bliver du simpelthen nødt til. Jeg tror bare, jeg vil snyde lidt. Jeg tror bare, jeg vil sige, at denne her bliver i midten. Og så putter jeg noget andet på flappen. Det tror jeg. Ja, det er slet ikke så dårligt med det her atlas. Man skal bare være opmærksom på, at siderne er lidt tynde. Men igen, hvis man putter en hel masse
pynt og alt muligt andet på, så kan det være, at man på den måde får forstærket. Skal jeg se, om jeg kan ramme her? Så får man simpelthen forstærket siden på den måde. Det kunne jeg ikke have ramt fuldkommen forkert. Det må blive brugt til noget andet. Vi tager den næste. Vi tager simpelthen den næste. Sådan. Skal bare lige have trimmet de der kanter af, jeg ikke skal blive til noget. Og så gør det lidt nemmere at arbejde med. Det blev lidt skævt. Og den sidste side. Så prøver vi lige igen. Med den der højde, jeg får simpelthen kigget på det forkerte mål. Den skal helt ned. Helt ned. Det er der. Der. Så tager vi den højde der. Så kan det være, at jeg kan bruge det, der bliver i overskud til toppen på den næste side. Måske den her kan jeg lige gemme. Så skal vi have bredden. Og den er her. Jeg synes i hvert fald, det blev et fedt album. Og jeg er faktisk også selv ret tilfreds med det her, at jeg har brugt en isæske. Det har jeg ikke prøvet før. Jeg plejer faktisk altid at lave dem fra bunden af. Men det behøver man jo ikke. Man kan jo lave det præcis, som man synes, man vil. Altså, jeg kan godt lide, at man ikke altid skal være så korrekt i det, man gør. Fordi hvis man hele tiden har brug for, at andre siger, at det er godt nok det, jeg laver, og det er godt nok det, jeg laver, så ødelægger man lidt sin kreativitet. Og jeg har også været der, hvor jeg kiggede på, hvad andre lavede, og så lavede jeg en tro kopi, fordi det var det, jeg kunne arbejde med. Og så stille og roligt blev jeg rutineret i måden at lave tingene på, og stille og roligt fandt jeg ud af, at jeg godt kunne afvige fra den der vejledning. Jeg behøvede ikke at følge den slavisk. Og nogle gange så gik det godt, og andre gange så gik det mindre godt. Og det er jo altid konsekvensen af at prøve at gøre noget andet end det, som opskriften siger. Det ved vi jo også, hvis vi laver mad, så kan man også få et andet resultat. En helt anden smag, end det man troede, hvis man laver om og fjerner nogle ingredienser og erstatter dem med noget andet. Men det er det, jeg synes, der er det fede ved det her. Det er, at jeg kan gøre det præcis, som jeg har lyst. Og der er ingen, der skal sige til mig, at jeg gør det rigtigt eller jeg gør det forkert. Der er nogen, der kan sige til mig, at der er en smartere måde at gøre det på. Det er helt fint. Men der er ikke noget forkert i det, jeg laver her. Rigtig vej. Yes. Så sætter jeg lige den på her. Og så finder jeg lige... Jeg synes altså, at alle mine bonefolder, de forsvinder. Jeg havde så mange på et tidspunkt. Så jeg bliver nødt til at investere i nogle nye. Så får man i hvert fald et meget bedre billede af den her side. Det var da irriterende, at den ikke ville rette ud. Fordi jeg mangler den store. Hvor den blev af. Den er tavlig. Den er blevet væk. Ja, den er. Og jeg kan ikke finde den på gulvet. Så kan jeg nemlig bedre få det her glat. Og jeg kunne selvfølgelig bruge den her, hvis den ikke river hul. Den der vej, der gjorde den ikke hul. Så går det måske lidt nemmere end den lille. Og jeg skal selvfølgelig også have noget på den her side. Men nu kan vi rigtig se her, hvordan den her kommer til at se ud. Sådan der. Så der mangler selvfølgelig lidt her, men vi er godt på vej. Og denne her, sagde jeg, der kunne jeg jo bruge resten af denne her. Så det kunne jeg lige prøve at gøre. Den skal have en størrelse, der hedder cirka der, tror jeg. Den klipper vi lige ned. Og så krøller vi også lige den. Og det bliver så den sidste del, jeg sætter i, før jeg lukker af. Og så ses vi bare på tirsdag. Klokken 20:30 til den sidste side og gennemgang af albummet, så må vi se, om jeg har
nå at få sat nogle flere billeder i. Jeg har i hvert fald pyntet siderne færdige, så vi kun skal koncentrere os om den sidste. Og så kan det være, at når jeg er helt færdig, at jeg laver sådan en gennemgangsfilm og lægger op. Det er nogle gange lidt rart at se det helt færdige resultat. Så skal jeg bare have lim på denne her og stoppet den ned i lommen. Så er den finito for i dag. Sådan. Og den ryger ned i lommen. Hå, den rigtige vej ned i lommen. Og nu det her papir, så det kan godt drille mig lidt, men jeg skynder mig at hive det der ned af. Og så skulle vi gerne have stoppet noget ned i, så vi kan få den glattet ud. Det er nok lidt sværere, når jeg ikke har den store bonefolder, men vi prøver. Sådan her. Og lige det der lim væk. Den hæfter ikke super godt. Jeg mangler simpelthen at få den glattet godt nok ud, tror jeg. Sådan. Så tror jeg, at det var det sidste for i dag. Så vender jeg tilbage på tirsdag. Vores kuvertlukning, vores slidelukning og vores bindelukning. Det var de tre sider for i dag. Så tak for nu. Og vi ses på tirsdag. Og tak fordi I kiggede med.